Så det var altså det her med mine skins og min account, altså de her 200 hver. Hej alle sammen, velkommen til den her YouTube-video. I dag der viser jeg alle mine Fortnite-skins og fortæller, hvor mange penge jeg har brugt i Fortnite. Jeg har alligevel spillet Fortnite siden sæson 1, sæson 2, mener jeg. Men jeg har jo brugt rigtig, rigtig mange penge, og jeg har jo tjent penge via, hedder det nu, Fortnite. Så min account, den er altså rigtig, rigtig meget værd i forhold til, at der er skins, i forhold til, at den har det, der så kan være, som er det competitive del, altså sådan, at den har nogle earnings osv. osv. Så lad os bare hoppe ind. Jeg har jo helt, helt OG skins. Jeg ved ikke engang helt, hvor mange præcis penge jeg har brugt spillet, men det finder vi lige ud af til sidst i den her video her, men jeg ved i hvert fald, at der blev brugt et par tusind kroner. Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvor mange penge du egentlig har brugt på skins og så videre her i Fortnite. Hvis I godt kan lide de her slags video her, hvor jeg viser nogle OG ting og ser tilbage i tiden, så lige husk at give den her video et like og subscribe, og alle sammen selvfølgelig husk at bruge kode Tonse. Så vi er så inde herinde i min logger her, og jeg har altså en del skins. Ikke så mange, fordi så mange skins har jeg heller ikke købt, men lad os se her. Chapter 1, Season 1. Okay, så de her skins havde jeg altså fra sæson 1 af, eller de som blev introduceret i sæson 1 af, og det er altså Red Knight her, en rigtig, rigtig god gammel klassisk skin, som jeg faktisk godt kan lide. Det er mega, mega, mega stilet, den her røde og sort farvekombination, det kan jeg altså godt lide. Hvis I kender mig godt, så kan jeg godt lide rød og farvekombination. Og så har vi ham her, Bong Ops. Jeg ved også, der er en pige-version, men ham her, ham tænkte jeg, hold kæft, han er nice, han er lige sådan en boogie dancing her. Så ham tænkte jeg dengang, han skulle jeg bare have, han var vold nice. Så har jeg ham her, Secret Breaker, ham kan jeg ikke huske, jeg har brugt. Og nu kan jeg godt huske det. Der var en af dem i Danmark, der havde allerflest wins. Han hed Kong. Ham, og han kunne godt lide at spille med det her skin her. Men jeg er ikke til de der mandeskins, fordi de fylder rigtig meget på skærmen. Sæson 2 i chapter 1, så har kommet det her skin her. Alle de her skiskins her, og det er altså også et rimelig OG skin. Det her, det er en af mine yndlingsskins her faktisk. Det er også, det er ikke et tonseskin, fordi I alle sammen kender jo godt tonseskin, og det kommer vi også til at se. Men det her, det er også et skin, som jeg spiller rigtig meget med. Og så det her Royal Knight. Jeg fik aldrig Black Knight, selvom jeg startede i sæson 2, men jeg nåede aldrig at komme i level 100, tror jeg, at du skulle, for at få Black Knight, men det nåede jeg sgu aldrig. Og så har vi her Dazzle, den kan jeg også godt lide, hun er sådan lidt sporty, og det var faktisk også en af Kratos. Når jeg lige tænker tilbage, så var det også en af Kratos main skin, det her. Så er der ham her, som også er et OG skin, ridderskinnet kalder jeg dem også. Prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvilken sæson I egentlig startede, fordi jeg startede i sæson 2, måske i sæson 1, nej, jeg tror jeg kendte til Fortnite i sæson 1, men spillede sådan rigtigt fra sæson 2 af. Så lad os se her, sæson 3, en gammel klassiker, jeg allerede ser her, The Reaper. Hedder kendt som John Wick. Er det ikke det hernede? Men det var her, altså her, hvor at de her astronauter, de kom frem. Dem var jeg altså ikke lige helt store fan af, fordi de havde lidt, hvad hedder det nu, nogle store skin. Og meget af det, jeg har, det er faktisk Battle Pass skin. Jeg har altid haft Battle Pass. Det er lige mere de seneste sæsoner, hvor jeg ikke rigtig har købt Battle Pass. Jeg har de fleste Battle Pass skins. Mit yndlingsskins fra den her sæson, det må være Elite Agent. Hun er mega clean. Det ser mega, mega clean ud. Sådan mega minimalistisk. Og det kan jeg godt lide. Der er Rust Lord her. Det var faktisk Shrews main skin. Den her, jeg ved ikke, hvorfor han kunne lide det her skin. Men det er fandme grimt, synes jeg. Ikke så fede skins her i sæson 3, not gonna lie. Det var måske kun lige Elite Agent, der var den fedeste der. Sæson 4 her. Hvis der er nogen, der er helt OG, så ved folk at godt, at det her, det var altså en af mine main skin. Det her Fate, som hun hedder. Og hende spilte jeg vold tit med. Og det var også hende, jeg manede hele tiden. Hende og Brute Gunner, det er et par skins, som jeg har kaldt for tonseskinnet. Det var altså det her, hvor der kom de her ting her. Hvad er der mere specielt? Det her skin kan jeg godt lide. Og så de andre sådan nogle Battle Pass skins. Sæson 4 her. Jeg ved faktisk ikke. Og fodboldskinsene. Den sæson. Fodboldskinsene. De var også rigtig, rigtig populære. Ja, var det under VM eller et eller andet, der var dengang? Det kan jeg ikke lige helt. Det må jeg ikke lige hænge ud over. Ellers er de andre bare som standard kedelige kills. Jeg er mest P-skins. Jeg ved ikke hvorfor. De kan bare et eller andet. Sæson 5. Okay, så det var faktisk Redline. Det er min yndlingsskin. Det er det igen der sort og rød farvekombination. Det kan jeg så godt lide. Ellers er det sådan noget Ragnarok skin. Den var sgu heller ikke lige mig. Jeg kan ikke huske, jeg har hende her. Hvad fanden er det nu? Det er sådan nogle af de her skins her. Jeg ved sgu ikke lige helt, hvad jeg synes om. En driftskin, og det var den sæson, hvor der kom de her golfbiler, hvor du kunne drift rundt, tænker jeg. Ikke så fede skins i den her sæson. Det må kun være hende her, jeg vil synes, der ville være det fedeste. Sæson 6, det var altså her DJ Lama kom. Og den her Lama mand her, ham kan vi godt lide. Vi er jo Lama-guden. Og hende her, hende kan vi godt lide. Rødhætte kalder jeg hende. Det er også, men jeg tror også, alt det her, det er noget Battle Pass. Det eneste skin, jeg har købt, den, altså, det må være Skull Ranger. Det er også et virkelig, virkelig nice skin. Der var jo også Skull Trooper. Den fik jeg faktisk aldrig. Den nåede jeg aldrig at købe. Det ved jeg ikke hvorfor. Men Skull Trooper og Rødhætte, det må være min yndlingsskin i den sæson. Sæson 7 her. Det her, det er altså også en OG. Igen, det der sorte og minimalistisk kvindeskin. Det spiller jeg rigtig meget med under World
kom sammen med min duo, og også blandt andet sammen med Quiddo. Jeg elsker at trolle rundt med det her skin. Det var faktisk også griner nok, den her snemand skildrede mand her. Så var der burgeren. Jeg ved ikke lige helt, jeg har faktisk ikke så specielle skins igen, synes jeg selv. Men det kan jo godt være, at der er nogle af de her skins, jeg har, som I ikke har. Og I har sikkert også, helt sikkert også nogle skins, som I har, og jeg ikke har. Det må I lige skrive ned i kommentarfeltet. Nummer 8. Okay. Det er bananskinnet. Var det der? Var det så sent, den kom frem? Det her skin, Amber. Hun er altså noget af en lækker misk også. Fordi det der blå, det er lidt avatar-agtigt. Det kan vi godt lide. Og så hende her, jeg kaldte hende for Tyren, fordi at, hun havde den her næsering. Så kaldte jeg hende for Tyren. Og Aura, også et rigtig, rigtig klassisk skin, som rigtig mange spiller stadigvæk. Og det her, det er faktisk et, det vi kalder for et Clusia-skin, som Clusia og Thomas HD, som kom til World Cup. Og Clusia, han elsker at bruge det her røde skin her. Clusia, han er åbenbart til rød og hvid, og jeg til rød og sort. Men det er altså det her skin her, Clusia, han i hvert fald kvalvet til World Cup i, ved jeg. Sæson 9, det var der ikke noget, der hed. Hvad hedder det så? Sæson 10? Nej, sæson X. Var det der, det? Var det sæson X, at min boot kommer frem? Oh yeah. Det er altså det her skin, som er tonseskinnet. Det er det, der definerer tonse. Når man ser sådan et skin der, så er det tonseskinnet. Det er det alle sammen siger. To fede skins her, Manic og Boot Gunner. Og helt klart Boot Gunner, min kæmpe all time favorite skinnet. Så det er klassisk. Så er det vel nu chapter 2 season 1. Så det her det er en wavebreaker. Det var noget. Det er faktisk det vi spillede squad FNC sammen med Credo Mick og Floris tror jeg han hedder, ham vi spillede. Det var det her, det var sådan en pack man kunne købe. Et mega mega nice skin. Jeg tror godt Credo han godt kunne lide det der crop top der. Ellers var de andre skin lidt grimme, synes jeg. Sæson 2 chapter 2. Travis Scott's, det er altså også en god klassiker. Travis Scott er også en af mine yndlingsskins, og også en af mine yndlingskunstnere, rapkunstnere, så det elsker vi. Og så er der Nate Hill-skinnet her, også et Battle Pass-skin, og hvad er der mere? Her Maya her, hende kan man customize alt muligt, er det ikke den? Jo, det mener faktisk. Og så er der selvfølgelig TNT Tina, også klassisk. Det var der, hvor der var Agency, der var Catty Corner, der var alt de her Boot og Brutus, der var dernede. Det var den sæson, det var faktisk en rigtig god sæson, når jeg lige tænker tilbage på Sky med hende med den der Super Scar der, de der gamle sæsoner. De kan bare altid et eller andet, de der gamle sæsoner, synes jeg. Sæson 3, Staff. Hun er sgu da også rimelig lækker, hende her, var. Men det er mere det der, jeg ved ikke, hvorfor der er et eller andet, det der med det der rød og sort der. Og så har jeg et Galaxy skin, Galaxy Scout, men jeg ved ikke, om var det det, man kunne få med en iPad eller en Galaxy eller andet. Der var også eller var det der Ninja skin, man kunne få, der var sådan sort eller sådan manderød. Det kan jeg ikke lige huske. Nå, så er der ikke flere skins i den der sæson. Så det var altså lige alle mine skins der. Og så har jeg en hel masse, hvad hedder det nu? Hvor kan man se det henne? Jeg har en hel masse, hvad hedder det nu? Pickaxes. Jeg har ikke rigtig nogen speciel pickaxe. Min yndlings pickaxe, det må være Chop Junior. Dengang, den kunne jeg godt lide Chop Junior. Reaper pickaxen, det er altså også en OG en. Det er altså fra sæson 1 af. Det var den der kom, den der knivlyd. Og Reaper var jo sådan, at den var der jo ikke i rigtig lang tid. Og så lige pludselig kom den i shop. Men jeg har altså haft den siden starten, den her Reaper pickaxe. Og den har en eller anden speciel knivlyd, som altså bare er fantastisk. Mongrel pickaxen, den kan vi heller ikke. Den er også vold god. Den her Bugas pickaxe, han brugte til World Cup at vinde med. Golfkøllen, den er også mega clean. Det er også den, jeg bruger tit med min udgørende skin, med tonseskinnet. Så har vi den her Benjifishy skinnet. Det er også klasse. Det er faktisk sjovt, at jeg ikke har Benjifishy skinnet nu, når jeg lige tænker over det. Altså har jeg ikke nogen specielle pickaxes. Men det jeg ved, at jeg har specielle ting af, og som nogle af jer nok har eller ikke har, det er altså nogle af de her turnerings, hvad hedder det nu? Jeg har nogle turnerings graffitier. Share the Love Champion Division Finals Competitor. Det var altså en graffiti, hvor man kom i finalen i en af de her turneringer, der var, som man fik, hvis man kom i finalen. Og det er altså en af de her graffiti her. Og jeg vil ved med, at der er rigtig mange af jer, der sidder derude, som ikke har den her graffiti. Og hvis I har, så skriv lige ned til mig, for så kan det godt være, at vi lige skal spille, fordi man er rimelig god, hvis man har sådan en der. Så har vi også den her Contender Division. Så der var flere division, der var i Champ Division, og så var der en Contender. Du ved, så kom man ligesom i Contender, så kom man i Finals. Og man skulle selvfølgelig gennem Opens Contender, og så kom man i Champions. Det var sådan en 3-dages turnering eller sådan noget, mener jeg. Vi spillede rigtig, rigtig mange timer for at komme i finalen, Dimi og jeg. Så har vi den her FNCS Champion. Jeg tror, det var et Twitch-drop, hvor man ser streams, og så fik man det. Du kan se her, det her de alle FNCS-dropsene, der har været. Mega, mega nice, mega nice logoer. Et års fødselsdag med Fortnite. Der har jeg altså været der fra den dag og holdt fødselsdag. Et års fødselsdag med Fortnite. Det var altså det. Så nogle af mine graffitier her, som er lidt mere sjældne end nogle af jer andre. I må lige skrive, hvis I har en graffiti, som jeg ikke har. Ellers er det
egentlig bare, altså det er egentlig bare battle pass graffiti. Er det den her? Jeg mener faktisk den her lama her er et hvor fanden blev den af? Den der, de der tre lamaer, det var altså TwitchCon eller et eller andet med fik, så det er så altså faktisk en kupon man fik. Så jeg tror faktisk ikke mange af jer har den her tre lama, nu når jeg lige tænker over det. Eller var det en anden TwitchCon spray man havde? Det var altså noget jeg fik eksklusivt, fordi man fik sådan en lille kode fra TwitchCon, som jeg fik af Bøjer. Mener jeg, jeg gjorde, eller var det Severin? Det kan jeg ikke lige huske, hvem det var, men de var over i USA og spille en turnering derovre, og så fik de små kuponer med noget spray og værk. Jeg har nogle glider her. Danse, det tror jeg ikke. Altså, det har jeg bare sådan danse. Der har jeg flush, jeg har take DL, jeg har alle de danser der, som de helt OG. Hvad har jeg så her? Så har jeg jo vel, jeg har jo vel alle sæsongglidersne. Alle gliders fra alle sæsoner, hvor jeg har vundet, fordi man får jo en glider for hver sæson, man vinder. Så alle de glider, I ser, det er altså nogen, man har fået igennem hele tiden. Altså, hvad det er, sæson X, sæson 4, sæson 6. Den første victory royale glider, den går nok grim. Sæson 2, snowflake. Sæson 7 her, sæson 3, den var faktisk rigtig fed, den her røde her. Hvad er det her, sæson 8, sæson 9? Ja, så jeg har altså alle glider, så jeg har vundet et game i hver eneste sæson. Og så har vi også den ikoniske val her, det er altså den eneste banner ting jeg har brugt. Det synes jeg bare er fedt, og så har jeg de her banner her. Jeg bruger ikke så mange banner, jeg bruger det eneste banner, jeg bruger det faktisk Travis Scott, men det er fordi han er min yndlings. Jeg kunne godt lide et andet banner inden jeg var, men det var det der lyserøde, sådan et lyserøde pige med noget lama-agtigt. Jeg kan ikke huske hvor det er. Den der kunne jeg også godt lide at bruge, den her Bright Unicorn dengang, det ved jeg ikke, det synes jeg bare var nice. Og så mine wraps, der bruger jeg bare den her hot and cold. Hot and cold. Jeg har ikke rigtig brugt noget andet. Jeg ved ikke. Jeg synes ikke det. Jeg kan godt lide den her. Den har sådan lidt, du ved, den har lidt fade. Så det er altså mine gliders her. Ikke noget specielt. Jeg har heller aldrig rigtig købt gliders. Det har heller ikke lige været mig. Skins og pickaxe. Det har været mine to sådan, du ved, ting, jeg vil helst mest gik op i. Og så med alt det her, så lad os lige se, hvor mange penge jeg faktisk har brugt. Så jeg har faktisk været inde her og se, man kan nemlig gå ind på epicgames.com og så se, hvor mange penge man har brugt. Og jeg har talt det hele sammen hernede fra, og så der er blevet købt 1000 V-Bucks her fra 2018, den 31. i 1. eller den 1. i 31. 31. januar købte jeg min første V-box. Og hvis man tæller alt det her sammen her, i hvert fald lige euro, så er der i hvert fald 270 euro. Og 270 euro til danske, det er altså 2.000 kroner lige ud. Og så har jeg selvfølgelig lige brugt, så det er sådan noget. Cirka 2.450 kroner har jeg brugt. Så det er faktisk ikke så mange penge igen, jeg har brugt på skins. Så er der selvfølgelig nogle rare skins eller nogle rare koder, jeg har brugt. Men det er ikke sådan, det er ikke noget af de vildeste, jeg faktisk har brugt. Der er der også nogle af tingene, jeg har forgiftet, men faktisk ikke så mange igen. Men min account er det her værd, og jeg er virkelig, virkelig glad for de ting, jeg har. Det er egentlig det. Så det var altså det her med mine skins og min account. Altså de her 2.500 kroner værd. Jeg synes lige, I skal skrive ned i kommentarfeltet, hvor meget jeres account er egentlig værd, når I har været inde og se, hvor mange penge I har brugt på Fortnite. Jeg synes lige, I skal se et lille game arena med Tonse her. Ham 60. Det er ikke godt. Der er en sort her side. Hvor er han? Lige under dig. Der er lige sammen et kort med i vinden. Han er kommet lige igen. Okay, altså. Cracked in. I want a crack. I can't, I'm super shotgun. I have flere skud. Watch it. Nice. Skyd ned. Men han ligger. Ja, men det var sådan. Han er kommet op. Jeg skyder ham ned igen. På mig? Du er lige ind? Ja, på mig her. 19. Der er flere, der lander her.
50 på en. Cracket en. Cracked. Jeg er i et liv. Var der ikke nogen ind i huset her foran dig? Nej, han er ikke her. Jo, han er der. Maiden kommer også nu. Oh, sorry. Ja, der er et grønt skin heroppe. Kan du åbne? Boks, pull i boks. Oi, jeg er i et liv. Kom her, han har godt ting med den. Nice. Han healer. Han har en ko. Her, kom på mig, her. 25 blå. Men what? Kom, vi går tæt på en box fight om. Lige vent, jeg baiter dem lige sådan. Vent 2 sekunder, jeg laver over til det. Han er bange for sin mor og far, ham her. Åh, i min box. Cracket. Et liv. Hvad mener du, de er sgu da heroppe? Begge to. Ja, jeg ved det godt. Der er en heroppe. Han prøver at hugge mig ned. Har du match? Jeg har 400 tilbage. Holy shit, så... Så du kan det lige ned, så du kan det lige ned. Kan jeg ikke. Jeg fatter ikke sådan noget. Tusind tak, fordi I set den her YouTube-video. Jeg håber, I godt kunne lide den her YouTube-video, hvor jeg har vist mine skins og så videre og så videre. Det blev altså 2.500 kroner, jeg har brugt på Fortnite. Og det er selvfølgelig ikke så mange penge, jeg har brugt på skins, men det er fordi, jeg godt kan lide at bruge mine penge på at give V-Bucks til jer fans derude. Så jeg håber, I godt kunne lide den her video. Tusind tak, for at I alle sammen så med. Husk alle sammen at like og subscribe. Husk at bruge Gud Tonse.